Jeg skal jo egentlig lave flere forskellige slags snore. Altså længder snore. Og jeg kan jo ikke lave alle længderne, fordi jeg kun har 10 meter. Så jeg er nødt til at købe to af de her, hvis jeg vil gøre det færdigt med den her. Men det er jo heller ikke noget. De kostede som sagt heller ikke rigtig nogen penge. Men de skal altså ud. For at finde nogle mål. Det jeg gerne vil lave. Jeg vil gerne lave en 2 meter, en 3 meter, en 5 meter og en 8 meter. Se, det kan jeg jo ikke lade sig gøre. Fordi jeg har kun 10 meter. Så jeg vil lave en 2 meter og 3 meter og en 3 meter. Så har jeg 2 af dem. Det giver så de her 10 meter ungefær. Så må jeg jo købe en til. Godt. For at have dem klippet ud til at starte med, så har jeg selvfølgelig taget tommestokken. Super nemt. Den er 2 meter lang. Men nu skal jeg prøve at vise jer et lille trick, hvis det er, at I ikke lige har en tommestok. For hvor langt det er, ting og sager. Du kender højden på dig selv. Og den højde, du har. Jeg er 1,80. Nu skal I prøve at se her. Den her er 2 meter lang. Det her. Når du tager din arme ud og har din tommel og pege herude. Eller ikke din tommel og pege. Din pegefinger her. Og jeg har min pegefinger her i den anden ende. Lige så langt, at du kan strække armene ud her. Så høj er du. Det er simpelthen din højde. Det var en lille bonus. Så det her, det er 1,80. Så jeg kan jo altid enten lægge mig ned, det er også 1,80. Eller jeg kan bare tage armene ud sådan her, det er også 1,80. Og så skal jeg begynde at gange og regne, ikke? Men så ved man det. Men ellers så har man jo altså den her, den kan jeg jo bare lægge. Kan I se. Og så for at det her, det ikke skal være snoet, så tager jeg lige, gør sådan her. Ud i enden der. Sådan. Det her, det er altså ungefær, ikke? Det er jo ikke på centimeter, vi snakker om, vel? Sådan der. Det er jo 2 meter. Så tager jeg saksen, selvfølgelig. Og så klipper jeg den bare lige over. Og det er altså ungefær. Det er jo ikke 10 centimeter fra eller til. Det er jo ikke det, der gør forskel. Det var en 2 meter. Så vil jeg også gerne have en 3 meter. Så 2 meter er der. Og nu er der jo kun... Nu er der jo kun 8 meter tilbage, ikke? Og 2 meter der, og så tager vi lige 1 meter mere, det vil sige, at jeg vender lige den her om, fordi så kommer ettallet herop. Så holder jeg bare her, og så kører jeg jo egentlig bare derudad til 1 meter her. Sådan der. Så det er ungefær sådan der. Så har jeg en 3 meter, og når jeg har en 2 meter, eller en 2 meter derhen og en 3 meter her, så bare jeg har 5 meter her. Så jeg sagde lidt forkert i starten. Så, men altså, jeg vil lave en 2 meter, en 3 meter og en 5 meter. Så mangler jeg kun 8'eren, ikke? Så nu har vi alle tre længder. Og det er jo godt. Nu vil jeg gerne prøve at vise jer noget med de her længder. Jeg prøver lige at lave dem ud her. Det her, det var 5 meter. Bare lige også en god stik ned, ikke? Det her, det er 3 meter. Det her, det er... Endda den her, det er 2 meter. Kan jeg se, sådan. Det vi skal nu, det er at forklare, hvorfor er det, at vi har de her. Et, når vi har en træningshund, altså en hund, der skal lære de her forskellige ting, som ikke har været trænet, og som måske trækker alle de her ting, så er det rigtig vigtigt, at vi bruger de rigtige længder. Den ene er, og det har noget med, hvad der er, der foregår i træningen. Specielt i øvelse 4. Den her 2 meter, når vi er færdige. Altså, når jeg har lavet den færdig, og det viser jeg i den næste video. Det er bare en gåsnor. Det er en gåtursnor. Altså, det er egentlig, at når din hund holder op med at trække, og du egentlig kan de her ting, og den kan gå benene ordentligt ved siden af dig, så skal du egentlig bare bruge den her som en helt almindelig line. Altså som en helt almindelig snor. Hundesnor, du også kan købe alle mulige steder. Nu har du bare en, der koster ingen penge.